manifestationsredskaber hernede. Vi kan bare, vi kan tage det rigtig, rigtig roligt. Vi har ikke så stort ansvar. Vi skal bare slappe af. Og så bare hjælpe til med, at vi skal producere og distribuere. Og nogle gange så har vi, tag den der, og jeg giver, og andre gange, der er lidt lavvand i kassen, kostpris. Men det er også fint nok. Det må man sådan få til at passe ind, som det nu er i forskellige steder. For man kan godt være sådan, at over i det mørke i Jylland, at folk har et nært forhold til deres, at det er nødvendigt at sige, prøv at skrive, og det skal du ikke sætte på mod, hvis du vil være med her. Og så kan det på Bornholm være anderledes. Altså det skal ikke, det udvikler sig jo også på forskellige måder. Man skal jo få lov at sige på en sådan lidt mere humoristisk side. Og det er ikke, jeg ønsker ikke at gøre grin med nogen, men vi har også nødt til at have lidt stand-up comedy, for ellers bliver det så tungt nogle gange. Men den lette version er, som I, har, I måske nu har vi været der, helt mærkt det, altså den der, eller mærkt den der opløftende, glædesbefordrende ting og sager. Og så mange tak fra Norge. Jeg lever også en stor liv i Norge, så jeg deltager også der. Så jeg vil bare gerne sige tak for specielt den kompensation, der jo foregår her i landet, som er med til at holde det her tankefrø i live, mens at instituttet gennemgår. Jeg skal ikke nødvendigvis definere, men altså, er det her mørkets kulmination, så er det fint nok med mig. Altså, det kan jeg godt være med til. For jeg kan næsten ikke forestille mig noget, der er værre. Men på instituttet, ikke her. Lige nu, på det institut, som ikke er i tråd med strukturen. Hvis nogen i fremtiden skulle se det her. Det er lige nu her, 2020. Tak. Ja. Hvor er det lige en overhold, at du siger?